Velkommen til alle sammen tilbage til endnu en video, hvor vi i dag skal rate hold for første gang i... Hvor lang tid siden er det egentlig? Fordi det er ved at være noget tid siden, det er jeg da næsten helt sikker på. En måned siden simpelthen, eller prøv lige at hvad hvis du klikker ind på den. 6. juni, okay, så vi er halvanden måned henne. Jeg føler også videoen, når vi kigger på den her, den snakker lidt for sig selv, hvorfor der ikke er lige kommet flere. Der blev bare taget ikke så godt imod, ligesom alle andre videoer. Og der blev totalt lagt en del arbejde i de her rate hold videoer. Og så var jeg sådan, nå, det gider folk måske ikke at se mere nu her i slutningen af FIFA 22. Lad os bare vente til FIFA 23. Men der var sindssygt mange, der spurgte mig til højre, til venstre, til midten, ned, under, bagfra. Der er sket andre ting bagfra. Shocking. I am disgusted with it. Og så har jeg også prøvet at lave en, der bare hedder jeg rated jeres hold for sidste gang i FIFA 22. Og så kommer der altså tilbage i FIFA 23. Det skal jeg nok love jer alle sammen. Som I kan se, jeg har lavet tweet som altid. Og det hedder I rated jeres hold for sidste gang i FIFA 22. Så nyd den! Nyd den for helvede. Fyr jeres hold, og der er altså 68 kommentarer. Jeg vil også sige, at den halvanden måned siden, der er høje forventninger til jer, hvor meget I kan troll mig på en hel video, og måske for seriøse hold, nogle af jer har. Jeg glæder mig lidt. Vi er jo i slut juli. Så hvis nogen af jer render rundt med sådan en barbe guld eller et eller andet, altså jeg går ud af mit gode skin. Jeg kan allerede mærke det. Men lad os bare komme i gang, så smid et like og være klar til FIFA 23, når det er. Vi selvfølgelig skal have lavet nye rate hold videoer. Det bliver fra et andet sted. Jeg går min sidste uge i møde, hvor jeg skal bo hjemme hos forældre. Så det bliver ret exciting. Det var den 1. august, jeg starter med at flytte. Ej, det bliver fedt, det glæder jeg mig til. Nå, lad os springe ind til holdene og se, hvad I har at gøre med. Skal vi ikke bare starte ud øverst med Axel her, som har valgt det gode profilbillede, vil jeg sige. Det heldige profilbillede af mig. Okay. Lige da jeg havde jo gennemført et halvmarathon der. Selvfølgelig ser jeg død. Hej Mademis. Se Mademis, okay, den er ny. I dag skal du simpelthen prøve at lægge hold. Jeg har fået lidt hate for at sende links til dig. Før i tiden. Ja, vi går international, så øg til lag med her. Derfor gør jeg det igen. Jeg vil lige nytte din rated hold video. Specielt måden, du altid går i dyb med. Har han med vilje valgt? Okay, nej. Prøv lige at vente. Det er fordi, vi har kørt noget på relevant podcast omkring noget stavning. Har han med vilje valgt at lave sådan hver anden ord er stadig forkert? Altså, hvis han har gjort det, så rater jeg allerede hans hold. Jeg rater hans tweet. Hvis han er dårlig til at stave, så er det her utrolig akavet. Jeg vil lytte din rate hold video, specielt måden, du altså går dybt med holdet på og virkelig tager ratingsene seriøst. Jeg synes bare, det har været dejligt. Her er lidt billeder at slitte af på. Det er med vilje. Fuck dig, Axel, okay? Jeg har faktisk også sat pris på, hvis du vil rate billederne, jeg sender herunder. Gad ikke lige finde et sjovt billede, Jokko. Okay, lad os starte med billederne så. Første billede er her Kraus, hvor det fanger han. Det ved jeg ikke. Et uheldigt billede. Ligner lidt et babyansigt lige her. Men det er også fair nok. Der skal være plads til babyansigter. Nummer 2 har vi Kraus, der er en alder af 23, formået at blive 17 igen. Så tillykke til Kraus for det. Nummer 3. Se. Hvorfor finder I billeder på uheldige tidspunkter? Og jeg havde lige spillet skolefodboldkamp her, og jeg havde været the star man, skal lige sige. Taget 2 straffespark i den her kamp. Vi gik videre. Vi slog Vonshil ud af skolefodbold. Good time. Så skulle jeg tage et billede. Prøv at se, jeg har lige været badet, ikke? Jeg er sådan lidt. Okay, jeg er bare ugly. Og så har vi det næste billede. Prøv at se, det er jo inden kampen, ikke? Der sidder håret lidt bedre, stadig lidt akavet smil, sådan vil du gerne have taget et billede med mig? Det er lidt mærkeligt. Det ser bedre ud, vil jeg sige. Så jeg synes, nogle gode billeder, vi behøver ikke give nogle ratings til sammen, men de er godkendte. Lad os tjekke hans hold, som vi skal jo til at trykke ind på et link på. Så det har bare med at være godt nu. Og vi har simpelthen, okay, der er lidt arbejde med. Casillas moment på mål, det er noget anderledes. Og til radar, så har du noget SBC hernede med både Kaline og Schmelzer. Er der Delict Center med? Jeg ved ikke, om du bytter med nogen der, eller om du faktisk bare kører en Delict Center med. De er nok kort til Center med, bare glem det. Vi har ret moment ved siden af, det kan du altså ikke gå galt i by med. Jeg synes måske, det er lidt for defensivt med de her to, begge to, men det er måske for mig. Kører du Isco, Rodrigo, Ole Reus og Philippe Andersson op som de fire forreste. Egentlig nogle fede nok kort. Det er sådan lidt anderledes. Reus også, sikkert. Jeg vidste ikke, han havde det kort der. Det ser ret lækkert ud. Ret spicy. Jeg vil også godt lide det. Mest af alt, fordi der er mange anderledes valg. Der er ikke noget Babs, der er ikke noget Ronaldo, der er ikke noget Messi. Der er ikke de der standarder ting. Har selvfølgelig en Viarra-moment med at gætte på, det er en icon pack eller den, du har fået det i. Og det fik jeg jo også, og derfor så er det færdigt. Jeg vil sige, vi starter ud med en solid 8,5 ud af 10. Ja tak. Ikke helt op mod 9 og ringe, men vi er godt på vej. Og Axel, jeg sætter pris på dit dejlige tweet, og du skal ikke tænke over din stavning. Det er perfekt, som det er, og jeg fik det læst, som det skulle, og det er det vigtigste. Værdsæt gerne mit holdnavn, har han også lavet. Okay, super.
I tager tingene til det next level i dag, det mener jeg. Hej, Mu. For jeg kan slet ikke snakke, altså. Jeg laver ikke så mange video pt. Juli måned har været whack for mig omkring uploads, okay? Jeg skal nok steppe op bare roligt. Hej, Mattemus. Det her er mit hold. Har ikke flere coins, fordi de blev brugt på footies, at spesere. Kys. Møs. Til dig også. Du har fået en Kilinebrug-kort. Det er perfekt, faktisk. Det taler det faktisk op, fordi det vil sige, at du flækker løs, og du tryharder ikke så meget står tilbage. Det er tryk firkant, glidende over det hele. Jeg rater det allerede. Allison guld på mål, dog. Allison guld. Men ellers, Angri Moment, Viara Moment, Futis, Kai Havertz, okay, den er ny. Tonali og hvad det hedder, Viara Moment, der kører på midtbanen sammen. Andersen og Lucas Moura ude på kanterne. Jeg synes egentlig, det ser lækker nok ud. Der er ikke noget, der sådan gør, at jeg falder bagover. Selvfølgelig, der er en Futis på, så det burde jo tale lidt op. Men vi giver den er ikke lige så godt som sidste. Jeg er ikke lige så imponeret, og Allison taler også noget. Vi giver den 8 ud af 10. I startede meget godt ud i dag. Det kunne godt blive en god Raiderhold-video, det her. Russo er røde, JK er tyk. Well, altså, is he wrong? No, I don't think so. Godt så. Mit FIFA-hold, det er fuld hyg. Jeg håber også, at du har en forsikring, for du har lavet en kæmpe bulimie. Okay. PS tror jeg kommer til at starte Mattemus trend, så håber ikke, at det trækker for meget ned på holdet. So smiley. Uskyldig smiley. Du er ikke uskyldig, hvis du har startet Mattemus. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Jeg ved ikke, hvorfor skal jeg blive kaldt sådan noget fløde noget over. Jeg forstår det ikke. Hvad blev der mat? Var mat ikke godt nok for folk? Nå, lad os se holdet. Det er holy okay. Ved du hvad? He talked the talk, and he walked the walk, må man godt nok sige. Holy moly. Prøv lige at se bænken også. Det er Ligt har du også, hvad det hedder, Philippe Andersen. Jeg ved ikke, hvem det er. Det skal være Alice Pitasola. Nej, det er nok. Jeg ved ikke. Så har du, hvad det hedder, Futi. Ikke Futi. Jeg ved det. MG Jensen FC. Hvorfor hedder du det? Hvorfor? Futis Reece James har du også fået ind. Noget Solskjær har op. Noget Kim Pimpe. Noget Bailey. Det der flash. Men ham har jeg hørt sindssygt godt om. Holy moly. Det er et virkelig, virkelig godt hold. Jeg er faktisk op at sige, også bare på grund af bænken. Prøv at se. En signe flashback også. Og alt muligt. Jamen, altså, det er crazy. Det er faktisk rate allermest. Det er, at du har Solskjær i startelveren, og så har du Solskjær til coach holdet. Det er et sygt twist, det vil jeg sige. Det er et sygt twist. Og hvis de dille chance ikke var stiv efter at se mit super duper attraktive FIFA 22 og ultimate, fuck, jeg var så tæt på at gøre det smooth. Jeg var så tæt på. Vi prøver lige igen. Og hvis de dille chance ikke var stiv efter at se mit super duper attraktive FIFA 22 ultimate teamhold, så kan det være, at den bliver det nu, tror Kraus. Vi var i gang med at kigge på Josef. Okay. Ved du hvad, altså, to be fair. Sådan der, så kan vi fortsætte. Jeg vil faktisk sige 9 ud af 10. Jeg vil sige 9 ud af 10. Han er oppe og sku. Så vi har fået en 8,5, 8 og 9 ud af 10. Crazy. Det er måske fint, der går lidt mere mellemrum mellem de her rate hold videoer i FIFA 23. Fordi at det ligner, at I kommer med bedre forslag, end hvad I plejer at gøre til sidst. Jamen, du er lige så lækker som mit hold. Har ingen coins, bruger alt på icon, SPC's og så videre. Alrighty, jeg er lige så lækker. Hvad hvis jeg synes, det er ugly? Hvad hvis jeg synes, det er ugly as fuck? Det er jo ikke sejt. Okay, men lad os se, fordi du har faktisk noget lækkert nok at gøre godt med. Du har brugt alt på Icon SPC's, men du har alligevel formået at få Roberto Carlos, du har formået at få Maldini, du har formået at få... jeg kan ikke snakke. Det skal også sige, at jeg stadig har lidt halsbetændelse, så er det sagt. Du har formået at få Carlos Alberto og Eusebio Moment liggende op på toppen. Crazy scener. Verratti og Chukubanøgnøgne, eller hvordan hun udtales derinde på midtbanen, kører sammen som et godt partnerskab. Eusebio og Benzema op på toppen. Kører du så Cancelo som sådan en offensiv kant eller et eller andet fint? To be fair, det kunne han faktisk godt. Det tror jeg faktisk godt, han kunne. Rodrigo kører du også op på den anden side. Jeg synes, det er lækker. Grealish, har du shapeshifter, du har, Philippe? Prøv lige at kigge på bænken. Okay, what? Alle er bare blevet pay to win nu. Alle er blevet pay. Og mit hold, det er bare stadig mega trash. Sådan ekstrem trash. Så sidst, både den her VL og sidste VL har jeg ikke spillet. Så jeg er nok også faldet lidt bag på den. Det kan være, vi godt kommer back snart på VL. Hvem ved? Men jeg vil jo sige, det er et meget fint hold. Ikke noget, der imponerer mig dog den her gang. Så vi giver det en 7 ud af 10. Men det er stadig ikke noget dumt hold. Det er ikke noget dumt. Der er ikke noget, hvor jeg har været sådan, Mbappe guld, du skal have 3 ud af 10 rating. Men vi kører stille og roligt. So far, so good. Hej, Matt. Her er mit endgame. Hvorfor er jeg så dum til at snakke i dag? Hvorfor er jeg så dårlig til at snakke? Hvorfor er jeg så grim? Hvorfor er jeg så tyk? Jeg ved det ikke. Hej, Matt. Det her er mit end... okay. Rolig. Hej, Matt. Det her er mit endgame hold. Jeg skal heller ikke sige det, som om det er to år. Hej, Matt. Det her er mit endgame hold. Håber, du kan lide det. Brug dit nye shapeshifter-kort, så du kan få kemi med en af tøserne. Håber på at få den første 100 ud af 10 nogensinde. PS, tjek min tilføjet kommentar. Her er tøserne ind. Wait. Nå, no. Jeg havde ikke engang set holdet, jeg havde ikke... Okay, men lad os se, hvad har vi at gøre godt med? Vi har Pieface på mål, okay. Så har vi 96 rated FIFA-mat ude på højre bakke. I like it. Prøv lige at vente. Jeg er ikke den højst rated. Goddammit. Så har vi KSI, liggende ved siden af Danny Aarons. Så har vi Speed, liggende på venstre bakken. Vi har Kraus på midtbanen sammen med en... Cristiano Ronaldo, Siri. Og så har vi Road to Shore. Og så har vi, jamen ud fra Instagram, har vi jo så Sofia Sværver og Karoline Møller.
Men begge du spiller for Real, okay. Og så har vi jo Pinje, der ligger derovre og er lidt sad, men er et icon, så det skal han ikke klage over. Altså, nu bliver jeg jo lige nødt til at tjekke sådan, jeg følger ikke nok med i kvindefodbold. Er de dansk? Danskere, Sofia, så okay. Okay, altså ikke at... Jamen, jeg skulle bare lige se fodboldspillere, hvordan... Altså sådan... Nå, næste. Caroline Møller spiller simpelthen for Real. Okay, hvad så? Okay, crazy scenere. Hov, hvem er det? Nå, god spiller. Jeg tror, vi har nået det. Den første, mine damer og herrer. 110 rating. Okay, hvad så? Vi må respekte det. Den første 110 rating. Og hvornår skulle det være? Det skulle selvfølgelig være den sidste rating hold video i FIFA 22. Respekt. Alex, du har knækket koden. Hans ad er sub til FIFA-man. Det er et kæmpe plus igen. 101 ud af 10 rating. What? Fuldstændig sindssyg scener i dag. Holy moly, vi er positive, og jeg kan lide det. Låst FC, simpelthen. Låst FC med det der. What? Så hvad? Du har Van der Sar, Reece James, Kalulu, er det vel Gomez? Du har fået Ronaldo. Ronaldo Siwi. Du har fået Cruyff, Moment, du har fået Maximin, du har fået Mount og Richie. Eller DSPC's. Jeg har faktisk ikke styr på det. Altså, hvad skal det her betyde? Hvad fanden? Mason Mount og... Hvorfor står de til at koste 0? Er det fordi, han ikke er på markedet, eller hvad? Hvad med Richie James? Hvordan fungerer det? Jeg forstår det ikke. Og så har du Pelé, man, og så op på toppen. Det er jo fuldstændig sindssygt hold der. Altså, det er jo crazy. What the fuck? Og hvor er I alle sammen så gode hold? Jeg skal til at spille FIFA igen. Jeg laver comeback. Og jeg bliver den bedste version af mig selv nogensinde. Jeg kommer til at peak i slut FIFA 22. Jeg kan mærke det. Og så er vi klar til FIFA 23. Jeg glæder mig så meget. Altså, prøv at jeg kan ikke sige så meget. Også bare lås. Det må man også bare respect. Den får 9-10. Den får simpelthen 9-10. Ja. Cruyff, Maximin, Ronaldo også. Der er masser af 5-stjerner skills. Jeg er så tæt på at give 9-10. Ja, men vi giver 9-10. Fordi vi skal også vise lidt arrogance. Vi skal ikke være for søde overhovedet. Men 9-10. Og jeg tror også, det bliver den sidste rating herfra. Og så igen, som jeg også lige sagde her til sidst. Jeg glæder mig bare enormt meget til FIFA 23. Det glæder mig utrolig meget også bare her til starten også, hvor jeg skal flytte hjemmefra. Det kommer i hvert fald også til op i content. Og det kommer sådan for real til op i content, når det nye FIFA kommer ud. Jeg har holdt lidt ferie hen over juli. Juli måned har ikke været god for mig YouTube-mæssigt. Det har det ikke, det ved jeg også godt. Jeg ved godt, jeg ikke uploader så meget. Og heldigvis så er der rigtig mange af jer, der respekterer det. Fordi det er, altså det er ferie. Det er fucking, altså det er sommerferie. Det er sommer. Vi skal nyde det for fanden. Men bare roligt at være back, og det vil jeg nok især i august. Det vil jeg måske allerede fra næste uge. Jeg ved det ikke. Det er sådan lige, hvad viben føler. Der skal i hvert fald nok begynde at komme flere uploads ud, end hvad jeg gør lige nu. Ja, jeg kan ikke sætte jer ind i sådan. Jeg tror bare, vi skal lade tiden vise det, men jeg kan ikke fortælle jer, hvor meget jeg glæder mig til at flytte hjemmefra. Fordi det kommer til at gøre så meget på YouTube. Men jeg kommer også til at vende tilbage med streaming, og det hele, det bliver bare... mega, mega, mega ekstremt lækkert. Ellers så ikke så meget at sige. Det var den sidste Rate Hold video for FIFA 22. Hvis I kunne lide, så smid selvfølgelig et like. Smid en kommentar for, hvilke videoer vi vil se indtil FIFA 23. Og ses vi jo bare i næste video. Peace!